Godt naboskab, det er vigtigt. Så kommer beboerne trygt og sikkert ned til stationen tilbage igen. Det er godt naboskab. Her på denne grund skal der være kultur, boliger og erhverv. Vi ønsker simpelthen at skabe et område, der er sammenhæng i byen, hvor kultur er i centrum. Her på Hillerødvej i Lynge har vi fået nye cykelstier. Det er rigtig vigtigt, at der er tryghed for vores cyklister, når de skal omkring i Allerød. Når vi bygger nyt som her i Blovstrød, så skal vi sikre, at skole, børnehave, arbejdspladser også er med. Et bryllup, hvor man starter livet for to sammen. Og jeg har fire af dem i dag, så bliver det ikke bedre. Som frivillig løbetræner får jeg helt vildt meget tilbage af mit hold. Men jeg får også muligheden for at give noget videre. Det er helt vildt vigtigt, at vi sætter pris på vores frivillige. Jeg må videre. Dejligt konservativt fællesskab. Vi vil knokle for dig. Stem konservativt den 21. november.